Modsat realisternes syn på globalisering har de liberale teoretikere et anderledes positivt synspunkt. De mener blandt andet, at globaliseringen er et led i den proces, der fremmer fredeligt samarbejde på tværs af grænserne. Der er 4 hovedskoler inden for de liberale teoretikere og globalisering, og her er den første. Interdependensliberalisterne mener, at globaliseringen er en positiv ting, da det har skabt tættere bånd mellem staterne, blandt andet gennem øget økonomisk samarbejde. De institutionelle liberalister mener, at diverse transnationale institutioner, som f.eks. NATO, EU og FN, bevarer freden og fjerner mistillid mellem staterne. De sociologiske liberalister lægger vægt på, at enkeltpersoners og gruppers kommunikation på tværs af grænserne øger samarbejdet staterne imellem. Og sidst, men ikke mindst, de republikanske liberalister, som mener, at liberale demokratier i bund og grund er fornuftige, og på dette grundlag går de ikke i krig med hinanden. På denne måde er freden bevaret.